Siden lørdag har 23.736 borgere fået første dosis med en vaccine mod coronavirus, mens 18.026 er blevet færdigvaccineret. Dermed har lige under 3 millioner fået mindst et stik med en coronavaccine, hvilket svarer til 51,3% af befolkningen. Blandt dem er 1.635.018 færdigvaccineret. Det kan være, fordi de har fået andet stik med en vaccine, eller fordi deres første stik var med vaccinen fra Johnson & Johnson, der kun kræver et stik. Dermed er det 28%, der kan kalde sig færdigvaccineret. Her kan du se, hvordan vaccinationerne fordeler sig regionalt. Asterisk Region Hovedstaden, 951.471 personer har påbegyndt vaccination. 51,2% af regionens borgere færdigvaccineret. 499.392, 26,9%. Asterisk. Region Midtjylland, 663.079, 49,7%, færdigvaccineret, 367.948, 27,6%, asterisk. Region Nordjylland, 299.111, 50,7%, færdigvaccineret, 168.608, 28,6%, asterisk. Region Sjælland, 468.537, 55,7%, færdigvaccineret, 254.946, 30,3%, asterisk. Region Syddanmark, 617.576, 50,4%, færdigvaccineret, 344.124, 28,1%. I øjeblikket bliver vacciner kun tilbudt personer, der er fyldt 16 år. SSI opgør alligevel andelen af vaccinerede i forhold til hele befolkningen, fordi man ønsker at vurdere, hvor tæt man er på flokimmunitet. Fra efteråret får også børn helt ned til 12 år mulighed for at blive vaccineret mod coronavirus. Opgørelsen medregner kun de vaccinerede borgere, som stadig er i live og har bopæl i Danmark. Bemærk, at antallet af personer, der har fået første stik, også omfatter dem, der har færdiggjort vaccinationen. SSI gør opmærksom på, at der kan være en forsinkelse i registreringen af de givne vacciner. Kilde, Statens Serum Institut, Ritzau.